Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. Her for et par dage siden, mellem den 15. november og den 16. november, der skete der noget helt fantastisk. Nemlig, jeg kom op over de magiske 1000 subscribers her på min kanal her på YouTube. Og i den anledning, så tænker jeg, at det kunne være en god idé ligesom at gøre status på, hvad der er sket indtil videre, og hvad mine fremtidige planer er for den her kanal, sådan så I også ved, hvad der kommer til at ske ude i fremtiden. Men før jeg går ind på det, så vil jeg starte med at sige tak. Tusind tak til alle, der har subscribet til min kanal. Tak til alle, der har liket mine videoer. Tak til alle, der har skrevet deres kommentarer nede i kommentarfeltet. Og tak til alle, der bare har set mine videoer. Det er rigtig fedt, at nogen gider at bruge tid på at se de videoer, jeg bruger rigtig meget tid på at lave. Så tusind tak til jer alle sammen. Det er sådan, at min kanal her, den begyndte i år, og den første video, som jeg uploadede, den uploadede jeg den 21. maj. Og siden dengang, så er der gået et halvt års tid, og jeg er så kommet nu op på de her 1000 subscribers. Så det er selvfølgelig rigtig fedt. Det er sådan, da jeg startede den her kanal, der havde jeg skrevet nogle mål ned, og dem kan jeg også vise jer her. Og det er nogle mål, som jeg ligesom gerne vil opnå i forhold til min kanal her for 2020. Og som man kan se her på listen, så skrev jeg, at jeg vil gerne have opnået 1000 subscribers. Det har jeg så nået allerede nu. Så vil jeg gerne opnå 4.000 watch hours, eller timers visninger. Man kan se, at jeg havde først skrevet 10.000, som er blevet streget ud, og det er ikke fordi, jeg tænkte, at det er uopnåeligt, men det var faktisk fordi, jeg troede, det var det, der var påkrævet, før at man kunne blive det, der hedder monetisering, som jeg vil snakke om lidt senere. Men det er så blevet erstattet med de her 4.000 watch hours, eller timers visninger, som jeg også har et mål om at komme op på. Om jeg så når det, det er ikke helt sikkert på nuværende tidspunkt. Jeg ligger på omkring 2.500. Men hvem ved, views på YouTube, det stiger jo sådan eksponentielt, ligesom med alt andet på YouTube. Og udover det, så har jeg også skrevet, at jeg vil have en frekvens med 2 videoer om ugen, og at jeg vil have oplevelsesvideoer på. Og med oplevelsesvideoer, så betyder det, at jeg også vil lave nogle videoer i forhold til, at jeg var ude at rejse og sådan noget. Jeg har lavet nogle videoer omkring, jeg bor jo i Japan, som mange måske rigtig godt ved, og der har jeg også lavet 2 videoer, hvor jeg ligesom har lavet lidt indhold omkring, hvad sker der her i Japan. Da jeg skrev de her noter ned, der havde jeg sådan en idé om, at det skulle være noget, jeg ville gøre regelmæssigt. Det er sådan noget, jeg er blevet enig med mig selv om, at jeg helst vil undgå. Fordi jeg vil helst gerne fokusere på det her med investering og privatøkonomi. Og hvis der begynder at komme alt muligt andre videoer, der handler om alt muligt andet, jamen, så bliver det for ukonkret, og det er ikke særlig smart i forhold til, når man laver en YouTube-kanal. Men jeg har altså lavet et par videoer, og kommer der nogen i fremtiden omkring mit liv her i Japan? Jamen, det kan der godt være. Men det er mit primære fokus, det vil altså være privatøkonomi og investering. Så skrev jeg jo også, at jeg vil have 2 videoer om ugen, en frekvens. Det er ikke noget, jeg har opfyldt 100%. I starten, der uploadede jeg kun 1 video om ugen konsekvent, men så efter, jeg tror, det var 2 måneder, måske 3 måneder, så begyndte jeg at uploade 2 videoer om ugen. Det er ikke noget, jeg har overholdt 100%. Jeg har ikke altid haft nok tid til, at jeg ligesom kunne sætte mig ned og så lave en video. Og jeg har det sådan, jeg vil hellere lade være med at uploade noget, end bare hurtigt haste noget igennem, og så bare for at uploade, for at opretholde den her 2 videoer om ugen frekvens, jamen så vil jeg hellere lade være, og så bruge mere tid på at lave noget godt indhold, som I kan bruge. Det er sådan, udover den her YouTube-kanal, så har jeg også et fuldtidsstudie ved siden af, hvor jeg studerer japansk her i Japan, så det tager også rigtig meget af min tid. Og man kan måske tro, at jamen, Christian, dine videoer, de varer jo kun 10 minutter, 12 minutter. Hvor lang tid kan det tage at lave? Men det er altså noget, der tager rigtig lang tid. Altså bare at lave en almindelig video, der varer 10-15 minutter, samlet tid, som jeg måske bruger på det, det kan sagtens være op til en 6-8 timer. Fordi udover, at jeg selvfølgelig bare skal optage videoen, det er faktisk det letteste af det hele. Men så er der op til optagningen, så skal jeg ofte lave en masse research. Jeg skal også lave en lille form for et script klar. Jeg kan ikke bare tænde videoen og så begynde at snakke. Der bliver jeg nødt til ligesom at fokusere på, jamen, hvordan skal jeg egentlig komme ud med budskabet? Hvordan skal jeg opbygge videoen? Og derudover så er der tit også nogle emner, som kræver, at jeg laver en del research for at være sikker på, at det er det rigtige, jeg kommer til at sige. Og som for eksempel, når jeg skal lave en video, som den jeg lavede, hvor jeg gennemgik alle skattereglerne, jamen så kræver det altså en del research, så jeg er sikker på, at det er det rigtige, jeg siger, når jeg så laver mine YouTube-video. Så selve researchen op til optagelsen, det kan også sagtens være noget, der tager flere timer, inden jeg egentlig overhovedet er klar til rent faktisk at sætte mig ned og så optage videoen. Og derefter så kommer så alt det med redigeringen, hvor man skal sidde og klippe i videoerne. Nu, når man ser den her video, så kan man godt tænke, at det går da meget godt, og ja, det lyder da meget flydende, det jeg siger. Men der vil i den her proces være rigtig mange steder, hvor jeg ligesom kommer til at stoppe op, og dermed, for at det ikke skal se alt for kludret ud, når I ser videoen, og I skal høre på alt for mange og mig, der stopper op og kludrer i ordene, jamen, så bliver man nødt til ligesom at redigere i videoen, og det er noget, der tager rigtig lang tid faktisk. Og ja, nu er jeg jo så på de her 1000 subscribers.
Og det vil sige, at jeg inden for en rimelig fremtid, så kan jeg også gå op og blive monetiseret. Altså jeg kan begynde at tjene penge på at lave mine YouTube-videoer. Det kræver da også, at jeg har 4.000 timers visninger. Det er jeg ikke helt op på endnu, men det regner jeg med, at jeg vil komme inden for de næste par måneder. Og så kan man måske tænke, wow, Christian, gør du det her for pengene? Hvis jeg gjorde det her bare for at få penge, så tror jeg hurtigt, jeg kunne blive enig med mig selv om, at så ville der være en lettere måde at så skaffe penge på. Bare indtil nu, der har jeg jo uploadet næsten 40 videoer, og hvis man regner med, at jeg i gennemsnit bruger måske 6 timer per video, og indtil videre, der har jeg tjent 0 kroner, så er det altså ikke en særlig god forretning. Så det er altså virkelig vigtigt at forstå, at når man laver YouTube-videoer, når man laver en kanal, når man har et eller andet emne, man snakker om, så skal det være noget, man interesserer sig meget for. Og man skal ikke gøre det for pengene, men man skal gøre det, fordi man interesserer sig rigtig meget for det. Og det er netop noget, som jeg gør, altså den her interesse for investering og privatøkonomi. Det er selvfølgelig fedt, at man vil kunne komme til at tjene lidt penge på også at lave det. Det er også med til at motivere mig til at, ligesom at få mig til at fortsætte og blive ved med at lave de her videoer, der hjælper folk med investering og privatøkonomi. Og det er også derfor, jeg siger i videoerne, hey, giv venligst videoen her et like. Det hjælper med YouTubes algoritme. Og det er jo fordi, at jo mere folk interagerer med en video, jo flere likes en video får, jo flere visninger en video får, jo flere kommentarer, der bliver skrevet ned i kommentarfeltet, som I øvrigt rigtig gerne må gøre på den her video også, jamen alt, jo mere aktivitet, der er sådan samlet set for alle de her ting på ens videoer, på ens kanal, jo mere sandsynligt er YouTube for at gå ud og så anbefale den her video til endnu flere ude på platformen. Og det er derfor, man ser mange YouTubere, der rigtig gerne vil have, at folk de går ind og liker deres videoer og skriver kommentarer osv. Det er netop fordi, det hjælper den her YouTube-algoritme, sådan så endnu flere kommer til at se videoen. Hvad så er min mål for fremtiden? Nu havde jeg et mål for 1000 subscribers her i 2020, som jeg jo som sagt har opnået nu. Og ud fra det, så har jeg prøvet at skåde og tænke lidt på, hvad vil være et realistisk mål for 2021? Hvis man går ind og kigger på det, der hedder Social Blade. Social Blade er en hjemmeside, som mange YouTubere bruger, hvor man går ind og ser nogle statistiske tal i forhold for ens kanal. Mange af de ting, man kan læse om, det er også noget, man kan læse om på ens YouTube-account. Men her der får man et lidt lettere overblik over, hvordan ens subscriber-status er, og hvordan det er set ud med visninger og så fremdeles. Men det, der også er rigtig interessant inde på Social Blade, det er her, der kan man se noget i forhold til, hvad fremtidsudsigterne kan være for ens kanal. Og der, hvis man ser her på min kanal, der vil man så se, at i forhold til næste år, jamen så i forhold til den frekvens, jeg har fået subscribers nu og fået visninger, jamen så viser den så, at i slutningen af 2021, så regner det med, at jeg har en 11-12.000 subscribers. Så mit personlige mål, det vil være at komme op på 15.000 subscribers i 2021. Er det realistisk? Er det muligt? Hvem ved? Jeg vil i hvert fald gøre mit bedste for at kunne lave så meget god indhold som muligt, så endnu flere kommer til at subscribe til min kanal. Hvis vi ser på sådan en som Daniels Pengetips, som mange nok kender, jamen så er han jo også steget rigtig kraftigt. Selvfølgelig godt hjulpet på vej af de tv-interviews, han har været med i, men bare på et år, jamen så er han jo kommet op på over 24.000 subscribers. Så er det realistisk, at jeg kan nå 15.000 subscribers i forhold til slutningen af næste år? Jamen det vil jeg godt mene, det er. Jeg vil i hvert fald gøre mit bedste for at prøve at opfylde det mål. Og jeg vil jo fortsætte med at lave videoer omkring investering, omkring privatøkonomi, kom med nogle gode bud på nogle gode investeringer, man kan gøre. Kom med nogle bud på nogle fonde, man kan investere i. Hvis man ser mine videoer, så ved I jo, at jeg går meget op i indeksfonde. Og det er jo fordi, at jeg går op i det her med, at man spreder sine investeringer så meget som muligt. Man spreder sine risiko så meget som muligt. For på den måde at så få sådan et lidt gennemsnitligt markedsafkast. Fordi når man kigger sådan på de statistiske tal, for langt de fleste investorer, de kan ikke slå det gennemsnitlige aktiemarked. Så ved bare at spille kortene rigtigt, og ikke være så aggressiv i forhold til at vælge individuelle aktier, jamen så kan man så vil de fleste opnå succes ved at investere i nogle brede indeksfonde. Og det er også derfor, jeg bruger meget tid på at tale om de her indeksfonde. Så det vil der så naturligvis også komme videoer om i fremtiden. Dermed ikke sagt, at jeg ikke vil komme til at snakke om individuelle aktier. Det gør jeg også en gang imellem. Blandt andet sådan noget som Tesla har jeg snakket om. Eller hvis der er et eller andet aktuelt, der sker for tiden, eller noget, jeg vurderer, kan være en god investering på lang sigt. Jeg har for eksempel lavet en video omkring cannabis-aktier i forhold til, at da demokraterne vandt præsidentvalget med Joe Biden, der lavede jeg den her video, fordi demokraterne de er mere tilbøjelige til at legalisere cannabis, og derfor så kunne der godt være, at der var en fremtid i netop at investere i det. Så derfor vil jeg også lave video omkring, hvad der sådan sker af aktuelle begivenheder, og så lave mine kommentarer på det og mine analyser ud fra det. Og noget, der også hjælper mig rigtig meget, det er, når folk de kommer med forslag til, hvad jeg skal lave video om. Nogle af de videoer, jeg har lavet her på kanalen, de er lavet på baggrund af forslag, som folk har skrevet i kommentarfeltet på mine videoer. Så hvis man har nogle forslag til nogle videoer, man godt kunne tænke sig at vide mere om, eller et eller andet, I godt kunne tænke jer, at jeg skulle lave en analyse om, eller
hvad det nu måtte være, noget inden for investering og privatøkonomi, jamen så skriv et forslag ned i kommentarfeltet. Det behøver I ikke bare gøre i den her video, men det kan I altid gøre i de videoer, jeg laver, hvis I synes, der er et eller andet, I synes, der kunne være interessant at så se en video omkring. Så skriv en kommentar nedenunder. Og husk som altid, som jeg har snakket om, at like videoen her. Det hjælper jo selvfølgelig min kanal rigtig meget. Tak fordi I så med her. Tak fordi I følger min kanal. Jeg håber også, I vil følge min kanal her i fremtiden. Jeg vil i hvert fald gøre mit bedste for at komme med så mange gode videoer som overhovedet muligt. Tak fordi I så med. Til vi ses igen næste gang, kan I have det rigtig godt. Hej.